videre dommer. Så skal vi hilse på en ung talentfuld norsk bokser. Han er i aften fast besluttet på at overtage den norske boksetrone, som Ole Klemmensen jo har siddet på i mange år. Thomas Hansvold, han er 26 år, og han vejer 79,3 kilo. Hans rekordliste lyder på 20 sejre, en enkelt kamp af en duogjort, og kun to nederlag finder man på hans rekordliste. Mine damer og herrer, giv ham nu en hånd fra Norge, Thomas Hansvold! Ja, faktisk er det en norske tilskuer her i hallen, og her skal vi faktisk præsentere Ole Klemmensen. Herlig norsk gut, som har givet os så mange herlige bokseoplevelser. Han er tidligere europamester, han er tidligere verdensmester. Han er 29 år, han vejer 79,3 kilo. Han har bokset 50 kampe, han har vundet de 45, han har stoppet 36 af sine modstandere. Han er WBA, international udfordrer, han er nordisk mester, og han hedder Ole Lukøje! Jeg skal også fortælle, at supervisor i denne kamp er fra England og hedder John Handler. Sidedommer er fra Italien, Renato Cardeo. Fra Spanien er José Martinez. Og fra Sverige, Michael Høg. The man in charge, aftenens kampleder, John Coyle fra England. Han styrer begivenhederne i ringen. Kampen bokses som sagt let sværvægt indtil 12 omgange. Ja, hvis man skal dømme på publikum, så synes jeg, at man ligesom fornemmer, at det er Thomas Hansvold, som måske er de fleste tilhængere blandt publikum. Ja, man kan høre, der er i hvert fald to lejre, og nu er det ikke dem, der afgør det, men det kan være selvfølgelig komme til at give lidt præg på kampen. Og kampleder John Coyle lige hen og fortælle de to boksere, hvad de skal gøre. Og så er en boksemæssigt, ja, så er det jo selv, der afgør, hvordan den her kamp skal forløbe. Men altså en tidlig kamp sat til 12 omgange. Og lad os håbe, at den boksemæssige udvikler sig lidt bedre end de sidste to løb. Thomas Hansvold kommer straks med sin farlige venstre. Vi så jo, hvordan han sidst i mødtes sendte Ole Klemmensen til tælling. Højre på sprogser og har et farligt højre hook også, som han får ind. Har mulighed for at stå ind over Klemmensens lange venstre. Og han virker udenbart en smule mere aggressiv end Ole Klemmensen. Fight, som det var de sidste kamp, de mødtes. Og denne gang så holder han sig ikke skinnet, som er sat, hvor han bruger ikke sine skuldre. Det virker en smule langsom, Ole Klemmensen. Godt venstre fra Hansvold. Og okay. To venstre. Ja, han er lidt krænket ind i øjnene, Klemmensen, men kommer ind og får hold på Hansvold. Det er bestemt Thomas Hansvold, der virker mest tændt her i kampens start. Som om Ole Klemmensen i første omgang bare lurer på at få en åbning til et enkelt træffer. Det er Thomas Hansvold, der ligesom arbejder bedst. Der får en flænge, Ole Klemmensen, okay. Under det højre øje. Ja, ja. Kan man se, at Hansvold begynder at prøve at kaste Klemmensen af sig igen. Jeg synes slet ikke, Ole Klemmensen er i det hopper, som han var for et år siden. Han er faldet meget tilbage.
Og nu, ej, så starter de igen. Det er pjerkeligt. Ja, det er uforståeligt, hvad Hans Wolf starter. Kampen smiler lidt, og så er Hans Wolf sekundant op og bank i gulvet, for ligesom at sige, lad nu være det pjerkeligt. Det er åbenbart noget specielt, når de to mødes. Og igen i god venstre for Hans Wolf. Og så er der slut på første omgang, som jeg synes, at Hans Wolf vinder. Så er vi tilbage med en ny hit for kids. Hits for kids, volume 5. Bedste børn i alle aldre. Tilbage med gentagelse i første omgang, hvor Thomas Klemmensen, eller Ole Klemmensen får skaden. Vi kan se, at hans hoved og Hans Wolfs hoved rammer op på kindbenet, og så får han en flænge. Ja, næsten er, tværs hen over kinden. Det er en af de skader, der kan ske. Heldigvis under øjet, så der er god chance for, at de kan få holdt på den i ringen. Og jeg kan se, at Jesper Dien har givet omgangen til Thomas Hans Wolf. Hvor vi er i gang med anden omgang. Øj, så er det slut fra Klemmensen. Et præcis venstre uppercut fra Thomas Hansfold og Ole Klemmensen. Er slet ikke klar til at komme op. Han kigger blindt ud i luften. Nej, han kan ikke komme op. Han er færdig. Thomas Hansfold har besejret Ole Klemmensen på knockout i anden omgang. Og jeg synes slet ikke, at Ole Klemmensen virkede klar til den her kamp. Også i første omgang virkede han nærmest lidt bange, lidt forvirret. Og det var Thomas Hansfold, der var den, der var tændt, der var aggressiv. Jeg ved ikke, om du har samme opfattelse. Som jeg siger, Klemmensen var aldrig kommet ind i den her kamp, men han plejer også at være en lidt langsom starter. Men altså, men det triste ved det her, synes jeg, det er simpelthen Hansfolds opførsel i ringen. Det er træls at se på, synes jeg. Men han var den rigtige vinder i dag. Jeg tænker tilbage på det sidste møde, hvor han jo havde Klemmensen i gulvet, eller fortælling, også allerede i kampen start. Så forstår man jo ikke, at han sådan ligesom udspiller sin rolle på den måde, han gjorde så tidligt i kampen i anden omgang, hvor han jo ikke er presset eller noget. Nej, man kan forstå, at han jo sætter sig i respekt, og man kan sige, Klemmensen, han kender også alle tricksen, og har nok også gået irriteret af Hans Wolf med her, fordi han ved, hvad der skal til for at irritere, men... Jeg synes, hvis vi kigger på en kurve, over Ole Klemmensen, så må vi konstatere, at den er på nedadgående, og det synes jeg åbenbart, at den fortsætter. Og kan man ikke stille det spørgsmål, det kan jeg huske, at vi snakker om sidst i mødet, om han måske er på slutningen af sin karriere. Jamen, det er klart. Han har haft mange hårde kampe, Ole Klemmensen, og det slider, og han har været så mange år på toppen, og nu har han været nok afledet nogle gange, og faktisk også nogle rigtig hårde kampe, så det skal han jo overveje med sig selv. Men det er et hårdt game at være i. Og lad os se afgørelsen her i langsom gengivelse. Der kommer han ikke rigtigt fri, og så åbner han, og så kommer Hans Wolf ind under. Og der kommer han så. Øj, og vi kan høre på publikum her i Brøndbyhallen, der også kan se det på to store skærme, vi har herude. Her får først Klemmensen en albu ind, og så sidder den meget præcis denne venstre. Og det er sådan en, man kan sige. Der er ikke noget, han hedder Ole Lukker. Nej, men det var sådan forkert, der havde titlen i den her kamp. Men man må sige, efter sådan en kamp, så må Ole revurdere sin karriere og hvad det er, han vil med boxing. Jeg trækker i hvert fald til en pause i ringen. Så kan han bruge den tid i træningslokalet i stedet for måske.
men altså, det er nok lige træner sig. Det er et spørgsmål om lysten og gejsten. Den stadigvæk er der efter sådan et nederlag her. Og her har vi så Thomas Hansvold op i ringene, eller i tårne, og vinket ud til sine fans. Allerede nu fortæller jeg, at efter 32 sekunders boksning i anden omgang. 32 sekunder er den boksning i anden omgang. WBA, international mester, nordisk mester, Thomas Hansvold! Altså to titler kan han bryde sig med efter denne kamp. Og det vigtigste vel, WBA's internationale titel, men altså også titlen som nordisk mester. Ja, man kan sige, at han har 24 kampe, tror jeg, der med den i aften, og 5 knockout-sejre, så det er jo ikke, fordi han er decideret hårdslående, at det lykkes for ham at slå kæmpe skum i aften. Men den tager til gengæld utrolig præcist. Det gjorde den. Og han har allerede fået sin lavbærkrans på, og han skal have fået Thomas Hansvold i råbes officielt, som vinder.